Yes, jeg går i gang. Goddag. Nu skal vi bygge på den præsentation, som Jesper har lige demonstreret med Terraform. Og vi kan få en meget lille demo med multi-cloud setup med Terraform. Og også lidt med HashiCorp Vault. Men først og fremmest har vi vigtig meddelelse, det vil sige den video. Azure. Azure VPN Gateway. Microsoft Azure. Okay. Så håber vi husker, hvordan man skal udtale Azure. Jeg siger til mig, også til nogle andre. Yes. Så hvad sker der i dag? Vi vil bruge Terraform til at provisionere, det vil sige oprette infrastruktur. En meget lille app på Azure. Jeg skal passe på, hvad jeg siger. Og DigitalOcean, det vil sige, at vi har en applikation, som vi skal deploye på, kan vi sige, begge to setups. Det vil sige Azure og DigitalOcean. Og til sidst, jeg vil demonstrere, hvordan kan vi faktisk fetch secrets fra HashiCorp Vault, selvom de applikationer er deployet på to forskellige infrastrukturer. Yes, i forhold til app-provisionering, så selvfølgelig har vi de forskellige providers, det vil sige Amazon, vi har Azure, vi har Google Cloud, og vi har andre. Og selvfølgelig de providers, de har sin egen baserede ting. For eksempel EC2 på AWS, Azure, maskine, hvordan hedder man EC2 i Azure? Noget tilsvarende på i Google Cloud osv. Men når vi sætter om Smalltalk app-provisionering, så er det selvfølgelig, at det er super simpelt, super nemt for at deploye bare en single Docker-applikation på Azure og DigitalOcean, fordi de har sådan en managed service til Docker-applikationer. Det vil sige, du har bare din egen Docker-image, så siger bare, okay, vi kan bare køre den, og så udstille et eller andet portnummer et eller andet sted. Og det fungerer bare. Så derfor i den demo, vi har valgt at bruge Azure og DigitalOcean. Selvfølgelig man kan gøre det i Amazon, og det findes selvfølgelig alle mulige muligheder. Du kan selvfølgelig køre sin egen EC2-maskine og så sætte op Docker der, men det selvfølgelig findes Amazon Cloud, Cloud Container Service, Kubernetes og Fargate. Ikke måske det er lidt for komplekst, for bare hvis man gerne spinner op bare en enkelte Docker image. Docker, hvis vi starter enkelte Docker container, bare udsendt på HTTP på portnummer, så det bare helvede. Så det er Azure til vores demo. Først og fremmest, applikationen. Vi bruger Spring Boot, som man kan sige, de facto ting, vi bruger faktisk i dag. Vi kan demonstrere, og vi vil wrappe det hele Spring Boot applikation i Docker image, så vi faktisk spinner den op på DigitalOcean eller Azure og udstiller det i. Så først og fremmest kigger vi på vores app, og det er meget simpelt. Det hedder bare app. Det er ikke noget rocket science. Vi har bare enkelte klasser, som starter det hele applikationen op, og vi har en anden klasse, som udstiller REST controller. Igen, vi bare bruger de standarde dependencies fra Spring Boot, som bare leverer det hele med. Og vi kommer tilbage til de to secrets og vault håndtering, når vi diskuterer vault senere. Og så har vi enkelt document, som bare wrapper det hele jar-fil og starter applikationen, når Docker-imagen starter. Det er det. Så meget simpelt. Ups. Hvad er så infrastrukturen?
Måske kan vi provisionere infrastrukturen med Terraform. Og igen, måske skal jeg ikke gentage, at Terraform kunne bruges til at provisionere, det vil sige, oprette infrastruktur ud fra at lande beskrevet infrastrukturfiler. Du har brug for EC2-instans, du siger bare EC2-instans, den der availability zone, den der størrelse type, that's it. Du kører bare Terraform apply, som Jesper har vist, og så har du den EC2-instans kørende i skyen, uden faktisk at trykke på forskellige knapper i UI. Ja, hvad skal vi gøre? Men der er sagtens fordel over brugerkonsollen, men vi kan gemme de scripts i koden, og så bagefter, hvis vi skal lave et eller andet ændring, så et eller andet person fra teamet kan godt fetche vores source code, infrastructure as a code, lave noget ændring, ændre instanstypen til noget andet, køre apply, that's it, og så har vi det hele infrastruktur, som bliver styret i koden, i stedet for et eller andet readme-fil, som informerer, hvordan skal man trykke på forskellige knapper i Amazon UI. Og det er vigtigt at sige, at vi vil se den i vores eksempel, at Terraform, som igen, som Jesper har nævnt flere gange, er det så betyder a number of providers, det vil sige Amazon, Azure, DigitalOcean. Hvis vi faktisk prøver at google det, Terraform providers. Jeg tror, at en af det, vi kan faktisk se, at der findes alle mulige providers. Men det er også vigtigt at sige, at der findes nogle providers, jeg beklager for, jeg ved det ikke, den effekt. Men der er nogle providers, Amazon, Azure, Google Cloud, ja, alle Baba Cloud, hvis man lyst til det. Så det findes, det er featured. Det betyder, at, jeg ved det ikke, om det er korrekt at sige, Jesper, men det er sådan, at der er bedre kvalitet. Så vil man sikre, at hvis man vil gerne oprette, jeg ved det ikke, Network Load Balancer i Alibaba Cloud, måske det hedder noget andet, men jeg kan sikkert, der findes en god dokumentation til det, måske gode eksempler. Men når andre providers, det er muligt, det er ikke så godt dokumenteret. For eksempel, vi bruger DigitalOcean, og igen, DigitalOcean, det er, som jeg også skrev på slides, der kan man sige, Postman's Amazon, fordi ja, det er billigt, men det er meget begrænset, og der findes også providers i, det er faktisk ikke her med Ellison, i Terraform, men det er meget dårligt dokumenteret. Men der findes ikke nogen eksempler, så det bare, det kører bare lidt mærkeligt. Men anyways, Terraform providers. Kommer tilbage til præsentationen. Yes. Og lad os kigge på vores provisioneringsscript. Igen, Jesper har vist noget tidligere, og vi vil se, hvordan kan vi provisionere vores applikation i DigitalOcean. Først og fremmest. Igen, husk, at vi bruger, kan man sige, at det hedder managed services fra Azure og DigitalOcean. Det vil sige, det er meget nemt faktisk i UI for at deploy Docker image, og så udstille den i HTTP. Og vores provisioneringsscript er igen også meget, meget simpel. Lad os kigge på det. Så har vi et projekt i her. Det er også med i slides. Så du får det hele med. Vi har de Terraform scripts. Lad os først og fremmest kigge på DigitalOcean. Okay. Det findes noget best practices, og igen, Terraform er ret godt dokumenteret. Det findes alle mulige best practices, hvordan man skal gøre ting. Men først og fremmest, det første best practice, du vil se, det er, man skal altid have en main TF, output, eller outputs TF, og variables TF. Tanken er, at hvis vi begynder at outputte noget, for eksempel, man har oprettet API gateway. Og vi kan outputte link til API gateway. Eller oprette et eller andet DNS-navn. Vi kan outputte det, så man kan tydeligt se det i konsollen. Men man skriver det i outputs. Så på den måde, en anden person, som vi gerne kigger på det Terraform scripts, kan nemt, vi kan forstå nemt, hvor kan finde de outputs, og hvad faktisk, hvordan ting fungerer. Plus, de outputs kan også være brugt, hvis man har forskellige infrastrukturer
Og man begynder at tage autos fra en infrastruktur til autos til en anden infrastruktur. Tænk sådan, vi har igen API Gateway, og vi begynder, kan man sige, bruge den output i helt anden set af Terraform scripts og bruge den output. Det er også muligt med outputs, men vi ikke går i detaljer lige her. Igen, variables er noget input, for eksempel, hvis man begynder at konfigurere EC2-instance-størrelsen, så man kan godt definere det i variables. Så main TF, igen, det varierer, men i større moduler, man bare beskriver, hvilken providers man bruger. Man kan også sige, hvilken Terraform vision, der skal køre osv. Det er det. Det kan man sige, det er tre vigtige filer. Og så har vi vores rigtige infrastrukturfiler i andre Terraform scripts her. På DigitalOcean, det er igen det enkelte resource. Så Terraform har koncept af resources. Så hvis man opretter noget, man opretter resource. Det er Tobias, jeg tror nemlig, så det er også muligt at lave noget. Så hvis man har nogle ressourcer, som er oprettet i forvejen, for eksempel oprettet manuelt i Amazon UI igen, så det er muligt at hente de ressourcer med noget, som hedder data. Så man kan sige, okay, jeg ved det godt, det findes default VPC i Amazon, jeg vil gerne vide, hvilken ID en VPC har. Så det er også muligt at gøre i Terraform, uden kan man sige, og så Terraform kan bruges, kan man sige, ikke at oprette en ny infrastruktur, men faktisk oprette noget komponenter, oprette noget delvis infrastruktur, som kan godt integrere med i jeres eksisterende infrastruktur, som vi kører i flere år. Igen, lad os komme tilbage til vores eksempel med DigitalOcean. Så lige her har vi super simpelt enkelte resource. Så derfor det er det meget lidt, fordi vi faktisk viser, hvordan vi provisionerer den enkelte resource til herfra. Og det er stadigvæk muligt. Jeg vil ikke vise DigitalOcean UI. Men I faktisk kan se her, at vi, det er selvfølgelig noget syntaks, som er forskelligt fra en provider til en anden provider. Men lige her, vi kan se faktisk, at vi har et eller andet Docker image, som er defineret et eller andet sted her. Her. Registry. Repository. Ja, Docker. Image information. Og det er det. Og hvordan man faktisk opretter infrastrukturer. Og det er absolut det samme, som Jesper har faktisk vist tidligere. Så ja, så finder jeg det lige her. Og det tager et par minutter, men faktisk jeg opretter infrastrukturer i forvejen, så I skal ikke vente så meget. Så det er ikke nødvendigvis, men man kan godt starte med. Jeg gør det ikke selv, men Jesper faktisk insisterede, at jeg skal vise den. Så derfor jeg viser den. Jeg håber, jeg kan se den. Yes. Terraform plan. Terraform plan vil vise, hvad faktisk Terraform begynder at oprette, eller fjerne, eller ændre. Så lige her, I kan se, at der er no changes, infrastructure is up to date. Det vil sige, at jeg faktisk opretter det i forvejen, så no surprise. Men ellers, man kører bare apply. Og årsagen, jeg kører ikke Terraform plan, fordi i Terraform apply, hvis der sker nogle ændringer, så Terraform apply vil vise ændringer anyways. Så på den måde, Terraform plan er ja, lidt excessive kommando, men det er stadigvæk godt at vide, at der findes sådan kommando. Hey. Yes. Så vi har det enkelte, vi kan se, with resources, zero added, zero changed, zero destroyed. Alt er fint. Og vi har nogle outputs. Okay, hvordan fungerer det? Og det er fordi i Digital Ocean Map, lige her, vi har outputs, som hedder endpoint. Og igen, I kan faktisk se, at den Digital Ocean provider ikke så godt supporteret, fordi den plugin, jeg har installeret i IntelliJ, jeg tror, det er de facto Terraform script plugin, den forstår ikke, at Digital Ocean app har live URL. Så, anyways, det er det enkelte output. Kan du også yes. Tilbage til den der, hvor du definerer den der app, yes. Den navn, Digital Ocean app, yes. Det er det, der er ressourcenavnet, og så det er den, man går ind og fanger, og så piller du den altså ud. Yes. Årsiden, det hedder this, det er fordi en person fra Danske Spil siger, hvis du har enkelt ressourcer af det samme type, så skal det hedde this. Det skal ikke hedde app eller noget andet. Så this, det er fordi, det er noget best practices in Terraform. Det kan selvfølgelig hedde noget andet. Så vi har noget output, hvor vi faktisk outputter URL. Ups, der. Lige her. Så jeg tager faktisk copy-paste det. Og min Google Chrome. Og så paste den her. Og så har vi hello from DigitalOcean. Wow! Yes, tak skal I have.
Og hvis jeg skifter til min applikation, det er no surprise, fordi vi bruger bare at sige string format, hello from, og så vi tager den environment variable. Hvor kommer environment variable fra? Okay, måske noget af jer har faktisk set, at når vi provisionerer, igen tilbage, undskyld, jeg håber, lidt for hurtigt måske, men lidt tilbage i vores DigitalOcean provisionering scripts, vi har det environment variable, som vi provisionerer med. Provider name. Så den provider name, som vi ser lige her, DigitalOcean, det er faktisk kommer herfra. Okay, godt. Og så tilbage til vores presentation. Og kigge på den næste. Azure Provisioning. Så lige her, vi bruger noget lidt avanceret Terraform scripts. Og vi faktisk bruger en koncept, som hedder modules, som igen Jesper har lige nævnt meget kort. Ideen er, at noget infrastruktur, for eksempel den der infrastruktur, hvis vi igen er oprettet, meget simpel applikation, så vi bare kører Docker image i Amazon, og hvis vi igen definerer alt selv, så pludselig man ender med, ja, vi skal definere VPC, vi skal definere load balancer, vi skal definere noget subnets, vi skal definere faktisk vores Amazon container service, vi skal definere Fargate task, okay? Hvis jeg også har mulighed for, jeg ved det ikke, anyways. Så det pludselig kan være lidt kompleks. Så hvad sker der med community? Fordi Terraform community voksede og stadigvæk vokser. At vi har en koncept med Terraform modules. Og det betyder, at det var nogle smarte folk ude i verden, som faktisk skal levere noget moduler til Terraform. For eksempel, hvis vi begynder at oprette VPC med noget public subnets, noget private subnets, og så angive alle mulige ting, så det er ikke kompleks. Det er kompleks. Men stadigvæk, hvis man tager UI'en, så man tukker på forskellige ting, og så igen, det hurtigt tager lidt tid, og det hurtigt tager lidt tid for at debugge det hele applikationen. Med Terraform-moduler, det er igen nogle folk, som skriver det i forvejen, så enkelt, som man kan faktisk lave, det er at definere den modul. Og lad os se, hvordan Azure-provisionering fungerer. Der har vi Azure-mappen. Igen, vi har main output. Vi har ikke noget variables. Så skal det være applikation. Igen, jeg vil gå i dybden med Azure. Også her, fordi jeg ikke har ikke så meget erfaring med Azure. Men anyways, lige her, det er interessant. Vi bruger Module Web App Container. Det er vores egen navn. Vi kan bare hælde den test. Men sourcen af den modulen findes på Innovation Norway. Web App Container Azure M, WTF, copy-paste på internettet. Man kan hurtigt se, at, igen, jeg vil ikke gå i detaljer, men de modules skal findes på et eller andet registry. Vi trykker bare her. Igen, naturligvis, der skal være source code et eller andet sted. Det er det samme med Docker images, same shit. Vi går bare source code. Igen, der findes et eller andet readme, hvordan man skal bruge de moduler, og det findes søgning i Terraform Registry. Igen på det samme måde, som vi har på Docker Hub for eksempel. Men søger bare efter noget funktionalitet, så pludselig man vælger et eller andet, copy-paste, og så Stack Overflow, copy-paste-based development. Men lige her kan vi faktisk se, at der er nogle person, som faktisk skrev det. Ups, der. Og der findes også variables, outputs, main, så hvis vi følger best practices, så man faktisk nemt forstår, okay, jeg skal trykke på, så hvilken ressource jeg kan se. Men hvis vi hurtigt, meget hurtigt, kigger på main TF, hvad den modul, som vi har lige set lige her, hvad den laver? Bare tryk på main. Okay. Så Joachim Hellum har skrevet den modul, så faktisk når vi kører den modul, i princippet Terraform, vi kører de scripts, som findes på den, jeg beklager størrelsen, men findes i den Terraform-modul. Så vi siger, vi opretter et eller andet Azure App Service Plan, Azure App Service, Service Custom Host Name Binding, Vault Access Policy. Jeg tror det ikke faktisk, det også findes noget andet. Men anyways, jeg håber, jeg forstår ideen ved moduler. Men det er faktisk vores infrastruktur. Så hvis vi kommer tilbage til min konsol lige her, og siger bare Azure, og siger det samme til at form op. Plan. Jeg kan ikke forstå, men det tager lidt længere tid. Det tager måske 10-20 sekunder, jeg kan forstå. Det er Windows. Ja, det der sker her,
Azure. Azure, Azure, masse API her. Og det er det, man så slipper for. Og Azure er notorisk langsom i det API her. Men altså, det tager jo tid, det her. Ja. Ja, det jeg siger, det er, at det der sker nede under, når Maxim skriver Terraform plan, det er, at der bliver fyret en masse API-kald ind mod den provider, i det her tilfælde, Azure. Azure. Og så jeg siger, igen, Terraform plan. Igen, jeg beklager, det tager lidt tid, men 20 sekunder. Så det er god forklaring til det API-kald. Åh! Jeg kan tage på Control-C, men I er lige bange af den API-ting til et eller andet. Terraform apply. Beklager. Apply. Okay, mens jeg kører Terraform apply, jeg kan godt vise, at vi også vil have også outputs lige her. Hvor vi outputter hostnavn. Men måske spørger, okay, hvor kommer hostname fra? Du fra modul, har vi noget dokumentation? Yes, det har vi. Jo, faktisk, hvis jeg kommer tilbage til den Terraform Registry, igen, det er det samme som Docker Hub, hvor man søger efter noget, så man har den readme-feeder, som er outputtet, når man besøger et eller andet Docker image. Men der er også det samme information her, man også har outputs, inputs, for man kan faktisk angive, hvis man hurtigt kigger på required inputs. Ja, bare ændre lidt sådan. Docker Registry password, good luck. Ports, group name, optional inputs, always on, et eller andet. Og har vi outputs? Og et andet sted, jeg beklager, jeg bare tukker lige her, outputs. Anyways, i en af de outputs, der findes hostname, og det vil sige, hvad siger du? Oh, tak. Description, the default hostname for the app service. That's it. Vi skriver tilbage til kontrollen. Apply complete, zero added, zero change, zero destroyed, godt. Og så har vi endpoint. Okay, det ser lidt anderledes ud, fordi det er ikke noget protokol med, men det er ligegyldigt. Og jeg kan selvfølgelig supplye det i min browser. Hello from Azure! Wow! Lad os se. Og igen, hvis vi meget hurtigt kigger på provisionering, så den modul Innovation Norway, whatnot, det også har mulighed for at supply the environment variables, men det er selvfølgelig det er lidt andet format, så lige der er det bare key values med hostname osv. Så vil det. Altså, nu, den salgssal, som Jesper han holdt tidligere, der fik jeg jo det ene, at det var det samme Terraform-plan, jeg ville lave for begge to. Men du har jo en til hver af dem. Mm. Så hvordan, er det mig, der har hørt forkert, eller har Jesper oversolgt det? Det er Jesper, som er... Okay. Nej, altså, det jeg sagde, det var, at der er det samme workflow på tværs af de her ting. Ikke at det er det samme. Det der er en del af demonstrationen her, det er at vise, at det, hvad kan man sige, at vi bruger de samme ressourcebegreb til at beskrive noget på det funktionelle niveau. Altså vi har en container, men på det nede på, kan man sige, de enkelte providers, altså Azure eller hvad hedder det, Amazon eller hvad det er, der bliver det udtrykt på andre måder. Og der er ikke nogen abstraktion, der er ikke sådan en fælles nævner. Okay, det er det, jeg håbede. Jamen, det er faktisk et plus, ja, okay. Fordi det er, kan man sige, det er en af kernekoncepterne omkring designet af Terraform, at den handler ikke om at skjule kompleksitet, den handler om at gøre dig i stand til at håndtere kompleksitet. Og det er, altså, det er designet rundt om, hvor mange services, de prøver jo at skjule den her dybe kompleksitet og give dig et relativt begrænset funktionalitetssæt. Det er ikke sådan, det foregår her. Du får det hele, men du får nogle værktøjer, som gør, at du kan håndtere det på en fornuftig måde. Men jeg vil stadig skulle, hvis jeg skulle skifte fra, Digital Ocean til Azure, så skulle jeg stadig sætte mig ind i, hvordan de så gør det i Azure. Ja, det skulle du. Ja, altså så det, det, så, ja. Men min infrastruktur, det vil være den samme, ja. Ja, og dit workflow vil være det samme. Altså, du vil kunne... Kan man sige, de to teams, hvis det er to teams, der laver det der, de vil skulle have specielle, specifikke videnssæt ned i det her, men de kunne samarbejde, kan man sige, arbejdsflow-mæssigt og tooling-mæssigt med det. Men tak for spørgsmålet, fordi jeg var lidt bange for at se det åbent, men det er fuldstændig ret. Du skal beskrive sin egen infrastruktur, kan man sige, i to forskellige steder. Desværre. Godt. Vi går tilbage til præsentationen. Boom. Yes. Jeg vil bare nævne, at
Terraform og Beyond, normalt, hvis man arbejder i Terraform i dag, normalt, igen i store projekter, man bruger noget, som hedder Terragrant. Hvad går det til med Terragrant er, men kort sagt, det har nogle andre features, som gør faktisk endnu nemmere at styre infrastruktur. For eksempel, du har forskellige Terraform-moduler liggende et sted, så du kan faktisk bruge Terraform og sige bare, deploy all, og så faktisk starte hele op. Det er også, man kan også bruge det nemt for at styre afhængigheden mellem forskellige moduler, men jeg vil bare sige, at hvis I ser noget med Terragrant at gøre, men det er bare noget værktøj, som giver flere muligheder end Terraform, men stadigvæk, mens man skriver sin egen Terraform-kode, som man styrer med Terragrant. Er det korrekt, Jesper? Det er korrekt. Godt. Use modules. Først jeg skrev det, men bagefter tænkte jeg, at jeg vil ikke bruge modules, men det var bare brugt modules til mine eksempler. Igen, der er flere og flere folk i dag, som bare bruger modules i stedet for. Igen, det var et godt eksempel med VPC, tror jeg, at det findes gode moduler, velsupporterede moduler, som opretter VPC. Så man kan bare sige, module, jeg vil gerne oprette VPC i AWS med 2 availability zones, 3 private subnets, Atlanta, bam, bam, bam. Apply, det fungerer bare i stedet for, at man definerer, det vil ikke, 10 forskellige ressourcer. Husk også, gateways, Atlanta, NAT, osv. osv. Ja, så det er korrekt. However, we stick to the simple, straightforward service. Ja, yeah, det kan vi ikke. Yes, vi har lige vist Terraform apply, plan, apply, ikke destroy. Jeg kan godt vise den bagefter. 10 minutter. Masse tid. Men vores real-life eksempel kan være selvfølgelig lidt mere kompleks. Det er bare en screenshot. Igen, jeg beklager for størrelsen, men det er bare en real-life eksempel, hvor vi kan se, at jeg ved ikke, om jeg kan zoome. Det kan jeg ikke. Men lige her på den eksempel, som er faktisk real-life eksempel, vi opretter et eller andet, I kan se, init, DNS, så vi opretter et eller andet DNS-relateret, API Gateway Global, som muligvis noget globale API Gateway opsætninger, og vi har et eller andet, som hedder Setup, som muligvis provisionerer vores faktiske applikationer. I kan faktisk se Aurora, noget man starter med EB, som muligvis Elastic Beanstalk, ikke? Elastic Cache, osv. osv. Ja, og igen, det kan være, at det hurtigt bliver kompleks. Men igen, infrastruktur kan også være kompleks, hvis man bare tukker noget på UI i Amazon. Yes, og som vores sidste del af vores demonstration, vi skal snakke om, HashiCorp Vault. Og igen, HashiCorp Vault kan være, kan man sige, emne for sig. Og, vi bare demonstrerer kort, hvordan kan vi faktisk få vores to applikationer, som kører på to forskellige infrastrukturer med forskellige provisioneringsscripts, og vi kan stadigvæk hente secrets fra HashiCorp Vault. Skal jeg kort præsentere HashiCorp Vault? En siger nej. 30 sekunders demonstration, okay. Jeg var lidt bange på den spørgsmål, okay. Men HashiCorp Vault, kort sagt, det er et centraliseret sted, som kan håndtere secrets. Okay? Så i stedet for, at man gemmer secrets i sin source code, men har et eller andet sted, hvor man gemmer secrets. That's it. 30 sekunder. Okay, det kan køre selvfølgelig lidt mere. Så det kan faktisk håndtere automatisk secrets rolling secrets. For eksempel, hvis man har Ardennes database, og man gerne roller secrets hver 15 minutter, hver time. Så hvordan man håndterer det i dag med Spring Boot-applikationen, for eksempel. Det kan være lidt svært, men vi ikke gør detaljer, men det er muligt med HashiCorp Vault faktisk at holde dine secrets i RDS-databasen, men stadigvæk gør det muligt for din Spring Boot-applikation at bruge dine Vault secrets. Security. Det kan også rotere API tokens, certificates, alle mulige ting. Det har også noget policy-mekanisme, hvor du kan oprette nogle secrets, og for eksempel ved at bruge LDAP, sige, okay, hvis du er medlem af den gruppe, så kan du fetche den secret. Hvis du ikke er mellem den gruppe, så det er ikke fetche den secret. Det er bare et eksempel. Og der findes alle mulige plugins til forskellige providers. Og så igen, vi kan sige, databases, SSH, Alibaba Cloud. Jeg tror, anyways, det er bare kort demo. I vores eksempel lige her,
vi bare bruge almindelig Hello World Secrets. Det vil sige, vi har en token, og med den token, man kan fetche en secret, men man kan ikke fetche en anden secret. Igen, 15 sekunder forklaring om tokens. Den måde HashiCorp fungerer, du definerer secrets et eller andet sted, på en eller anden måde, og du opretter en token, og du giver en token til dig. Og med den token, du kan faktisk fetche information fra vort. Så den fungerer. Okay? Så man har token, som er bare en nøgle. Og så gemmer du token i din konfiguration. Ja, præcis. Og time to live flere år, præcis. Det er faktisk, vi gør med vores lille demo her. Så den demo cheats on HashiCorp Vault. Så lige her, vi bruger Amazon EC2, og vi bare provisionerer dem. Vi bare opretter HashiCorp installation, der single instance, no edge, high availability og sådan noget. Og vi ikke til over, hvordan vi håndterer secrets og prædelser, hvordan vi provisionerer de tokens, vi ikke til det. Vi bare siger, okay, vi cheat om det, vi har et eller andet HashiCorp Vault kørende et eller andet sted. Og så har vi tokens, som vi giver til vores Spring-applikation. Og igen, jeg vil bare vise, vi cheater. For eksempel, vi er nu på Azure, og det er det samme tilsvarende setup i DigitalOcean. Vi er faktisk hardcore, ikke hardcore, men definerer i vores environment variable, hvor vort ligger, og hvad vores token. Man skal ikke gøre det i praksis. Jesper? Så nu, det her, det er en salgstale. Ja. Nu kommer den. Ej. Vi har lavet nogle workshops med Vault, hvor man sætter sig ned og koder. Altså laver en live kode eksempel på en 4-5 timer med en, som ved, hvordan det bliver lavet, og så koder nogle af de lidt mere, altså nogle lidt spændende scenarier op, ikke, for det under hænderne. Det er en salgstale, og det er skideskab. Så det må I, hvis I synes det, hvis I har lyst til sådan noget, så skal I bare ringe. Man vil glemme om certificates, password håndtering og så alt muligt. Man gør bare Vault Security Service, Security as a Service, et eller andet. Anyways, og igen, før jeg demonstrerer den endpoint, hvordan den fungerer med vores Spring Boot-applikation. Og det er igen meget nemt, fordi Vault er brugt relativt meget i dag. Og igen, hvis jeg glemte at sige, så det er Vault er udviklet fra det samme folk, som udvikler Terraform. Det er det samme organisation i hvert fald. Og så selvfølgelig, der findes et eller andet Spring Framework tank til det. Jeg faktisk ved ikke, hvem har udviklet det. Om det er HashiCorp-folk, eller det er Spring Boot-folk, Spring-folk, jeg ved det ikke. Men vi har super simpel konfiguration. Igen, det kan være mere kompleks i selvfølgelig real life, men vi bare fetcher den fra environment variable, og vi siger bare, okay, det er vores Vault endpoints, og her er vores token, that's it. Vi skal ikke gøre det til. Og vi har Secrets Controller. Det er bare, hvor vi har REST endpoint, som modtager ikke noget. Vi kender den bare med slash secret, og så vi læser secreten bare fra Vault. Og vores secret hedder secret 2. Secret 2, okay. Så jeg skal tilbage til min Azure, og så bare siger secret, shebang. Så har vi secret 2 values, test. Okay, det er måske lidt for basic hello world eksempel, men det er bare for at demonstrere, at vi kan stadigvæk håndtere secrets, som er gemt et eller andet sted i et eller andet setup. Og vi kan selvfølgelig gøre det til svarende med DigitalOcean. Okay. Det var i princippet det. Jeg har en lille slide, som forklarer de secrets mere. Jeg ved ikke, om vi skal gå i detaljer. Kort sagt, vi har den token, som er bare en nøgle. Så vi angiver det token via environment variable til vores applikation. Og den token har rettigheder til at hente en secret, den der, men den har ikke rettigheder for at hente en anden secret. Jeg kan godt demonstrere det fra konsollen, men det vil ikke, kan man sige, tilføje mere til min præsentation. Yes. Og så selvfølgelig koden ligger her. Og spørgsmål. Det ser ud som om, at man kan hente hemmeligheden fra enhver URL, men der må være en speciel rettighed, der ligger på de to apps her. Vault bootstrapping og token-initialisering, seeding and seeding, er forklaret på Vault kurser. Okay, det var en delvis joke. Men det er, jeg beklager det, men det er relativt kompleks, kan man sige,
for at vise. Der er lavet et token, som den her deployment har, og så har man adgang til at læse hemmeligheder, når man har det token. Vi har en person, som kan svare på den. Nej. Yes. Nej. Ja, altså, jeg ved ikke, jeg har ikke nærlæst dit kodeeksempel, men ja, altså det er sådan, det vil foregå. Som et eksempel, når du laver sådan noget der, så har du altid en kæde af trust. Et eller andet sted starter du med at sige, hvem stoler på hvem. Og i sådan et til, eller hvis man nu tager et eksempel, hvis du laver en virtuel maskine, det gør man ikke i dag, men nu er det bare et eksempel, så vil du kunne udstyre denne her virtuelle maskine. Når du laver den, så giver du den et token. Det bliver issued i det øjeblik, du laver den inde på Amazon. Så laver du trust til Amazon og siger, okay, den her maskine kommer fra Amazon. Så tager du token ud fra Vault og propper ind i den maskine. Så siger du, okay, jeg tror på, at jeg kommer fra Amazon. Og fordi jeg gør det, så har jeg et token på min maskine nu, som jeg anser for validt. Den næste i kæden, som er en applikation, tager det token og siger, okay, jeg er på en valid maskine, og så beder den om et token til at få fat i en database. Så den næste her kan kun se, kan man sige, et led tilbage i kæden. Så der er sådan en chain of trust, som skal bootstrappes. På et eller andet tidspunkt, der skal den bootstrappes. Og den mekanisme, hvor det foregår, altså det allerførste token, det er forskelligt fra provider til provider. Her var det en environment variable, ikke? Jo, her var det en environment variable, men hvor kommer den fra? Den kunne jo godt blive injectet af den environment fabrik, du har med at gøre. Altså du laver maskinen, så du laver en maskine, og måden man laver sådan noget på i dag, altså når du adskiller konfiguration fra kode, det er, at du netop for eksempel bruger environment variable til at injecte, eller en teknologi som konsul til at hente den type ting. Der er sådan en masse teknologier. Men grundlæggende set, så har du din applikationsstak og din data, det er her, og så har du din miljøspecifikke ting, som er en anden ting, og som bliver injectet på en eller anden måde. Og det vil så være for eksempel et token, som du henter i Vault eller i en anden teknologi. Nu har Peter lige sagt, at skal vi lige snakke om en anden tilsvarende teknologi. Der er masser af teknologier, der tilbyder det her, som givetvis har en milliard features, hvis man skal vælge dem, ikke? Pros and cons osv. Men det er det. Og det er et relativt komplekst emne, men det er super spændende. Helt sikkert. Der er sådan et mindwrap omkring det. Man skal, hvad der? Med de her tokens, og hvordan man veksler tokens. Og, det er super spændende emne, men stort. Det er jo grundlæggende en abstraktion, som du lægger hen, hvor du måske i andre platform bare får injektet password. Ja, præcis. Men jeg går ud fra, at i Spring-magien, der kan du også kunne få den til at, så du kan definere din datasource, så referere til den her Vault-ting. Så det er bare, du er ikke noget, du skal sådan kode derud af, det er bare noget på din konfiguration, og så i øvrigt henter du den der database-connection derovre. Ja, det er korrekt. Ja. Og den nøgle, du har mellem de to, det er urlen på din Vault, og så er det den sti, hvor der står secret/secret2. Den er ikke hemmelig. Men det, at du får lov til at snakke med din Vault, og den initiale token, som giver dig den rettighed, det er hemmeligt. Og ikke til at komme til. Og det er så løgn, fordi man kan altid komme til. Der er altid et gap, og det er en længere historie, men der er altid et gap imellem, altså hvor der er nogen, der kan snyde og nappe det token. Hvis man forestiller sig, at man er på, at man laver en virtuel maskine, så lige i det øjeblik, hvor du beder maskinen, og du får den, lige det der, der kunne der i princippet komme en eller anden ind med en anden maskine, og give dig den, sige, her, der er den. Jeg er Amazon. Og den snyder på alle måder, og du tror, det er Amazon. Så den eneste måde, så vidt jeg ved, og der skal jeg igen, hvis der er nogen, der du ved, har den eneste måde, jeg kender til, hvor man kan verificere det, eller undgå det, det er, at man, efter man har gjort sådan noget, så går du ind og vil sige, okay, jeg har lige lavet en maskine, så jeg forventer jeg også, at jeg kan få adgang til den. Og hvis jeg ikke kan det, så er der noget galt. Og det kan du gøre ved at lave one-time access tokens. Altså hvis der er nogen, der har nappet dit token før, så er det napper dit token som administration, som kun kan bruges én gang. Så hvis der på en eller anden måde er nogen, der har nappet dit token og har brugt det, så står du med et token, som ikke kan bruges igen, og så ved du, at fanden er løs. Hvis du når ind først, så kommer den anden ikke ind, og så er fanden ikke løs. Der er sådan nogle mekanismer i det her, hvor man på den måde logisk sikrer, kan man sige, at det der token, du står med, som er det der er før dig i kæden, at det kan du overbevise dig selv om, at det må være sikkert. Hvis du kan i hvert fald have en god, en rimelig okay søvn igennem weekenden, ikke? Så det er altid. Ja. Så det var kort svar. Det er et spørgsmål, Martin. Tak.
Er der andre? Jeg kigger på Jacob nu.